Det bliver sgu den hurtig omgang. Quick grab her. Ej! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Minecraft. I dag, der skal vi simpelthen fortsætte lidt videre på vores lille byggeri, byggeriprojekt her, som er vores lille hus. Og når det, jeg siger lille hus, så lyver jeg egentlig faktisk, fordi jeg kæft, det går nok ved at blive af det. Jeg har ikke rigtig gjort noget, som jeg, jeg har, altså jeg har lige logget ind. Jeg har ikke gjort noget endnu, enten at måske lige gå ned og sove lige nu. Det er jeg mega meget lyst til, faktisk. Det gør jeg lige. Men velkommen til. Det var øh, fandme noget af nogle kommentarer, jeg fik omkring, hvad jeg kan lave på det nye hus. Og de fleste af kommentarerne er faktisk rigtig gode. <laughs> okay, alle kommentarerne er faktisk rigtig gode. Udover en tredjedel af dem. Som kommenterer på mit overskæg. <laughs> og jeg ved ikke, om man vil kalde det her overskæg. <laughs> kan, I se? kan I se noget, måske? Det er egentlig bare et sindssygt sølle øh, forsøg på november. Fordi at jeg, jeg kan ikke gro skæg, men jeg kan... Øh, jeg prøver bare. Men i hvert fald velkommen til. Uh, vi skal uh, som sagt lige heroppe igen, fordi at vi skal lige have et overblik her. Vi skal lige tænke, okay, hvad skal, hvad skal vi gøre? Pff, jeg glemte fuldstændig det her. Lad mig lige flyve herop til her. Jeg glemte fuldstændig AFK heroppe i den lille sky her. Sådan det. Det må vi gøre på et andet tidspunkt. Men jeg læste en anden kommentar, som var sindssygt nice faktisk. Og det er sådan, hvis man skulle ind i mit hus, kunne man flyve igennem her, sådan her. Woo! Ind i første salen. Det er jo sygt jo. Så skal der bare være noget, man ikke lige kan flyve ind i, tænker jeg. Så jeg tror måske lige, vi skal prøve at fjerne lidt af det her, så vi ikke flyver ind i noget her. Godt, det ikke er hardcore. Sådan der. Nu har vi sådan en lille trappetrin op, så kan vi altid komme herhen også. kunne vi altid lave en lille platform ude her også. Åh, oh, oh, er den virkelig ikke tykker det? Er det det? <laughs> Men det var en god idé. Det, det synes jeg, vi skal gøre. Så lad os lige prøve at få fikset det. Et helt andet problem, det er jo vores vindueparti her. Og jeg tænker egentlig bare flikker rundt. Flikker ud her. Hops. Det var godt nok et sølle haps, jeg lige sagde der. Jeg var lige helt snok. Så kommer vi til at have et rigtig, rigtig fint vindue ud her. Og så skal vi også lige have felt det her træ. Selvom jeg faktisk sagde på et tidspunkt, at det her træ, det skal blive der, så modsiger jeg mig, eller selv, what? Så modsiger jeg mig selv for hårdt lige nu. Det skal simpelthen bare væk. Jeg gider ikke have det her. Den tid for det træ har været her. Lad os lige tjekke heroppe. Så nu har vi et kæmpe hul der. Øhm, men nu synes jeg, det er lidt underligt, at, at der ikke er sådan en her ude ved den side her, for eksempel. Okay, vi, vi, kommer faktisk... Nu kommer jeg til at lave nogle he, helt andre ting, som jeg ikke lige havde tænkt, at vi skulle gøre det her, øh, det her episode, men altså, det, jeg synes sgu det... Det bliver sgu da egentlig mega nice nu. <laughs> vi fik heller aldrig sådan lavet noget herhen, men det, vi nåede det nu. Vi har som sagt øh, rimelig mange afsnit nu indtil sommer, øh, hvor vi skal starte en ny sæson. Hvis ikke vi starter det før, det ved jeg simpelthen ikke, men det kan vi altså lige prøve at snakke om. <laughs> Det kan være, vi lige skal snakke om det, ikke, Adra? Sådan der, jeg synes faktisk, det er meget nice med det her. Jeg har heller ikke fået styr på det her nede nu, Det behøves vi heller ikke, fordi at, øh, vi skal bare fokusere på indret i dag. Eller bare sådan pt. <går> vi skal lave noget fedt herinde, og jeg havde faktisk lidt håbet på, at jeg kunne logge ind, og så bare kunne se alt det, I mente, øh, med, altså, som øh, jeg skulle gøre. Og I har sådan nogle rigtig gode idéer, men en, det, det, første jeg, ting, jeg gør, det er simpelthen bare at sige goodbye til det lort her. Den har haft sin shine, den her. Hver gang jeg spørger, hvad vi skal lave inde i vores crib, om I har en god idé, så bliver der altid skrevet... <laughs> jeg ved ikke hvorfor, men der bliver altid skrevet akvarie. Selvom vi har bygget et, akvarie, som jeg faktisk er rigtig, rigtig glad for. Og så det er lidt mærkeligt, at jeg så i gang med at smadre det. Jeg ved godt, at der sker mange random ting lige nu. Øh, sådan... At jeg bare ødelægger ting og bygger ting, men... Men hver kommentar omkring det, så er det altid, at jeg skal bygge et akvarie. Så nu tænker jeg fandme, at vi bygger et akvarie, som ingen har set før. Okay? Det skal blive det bedste akvarie nogensinde. Og jeg fik lidt inspiration, fordi... At, hvad, hvad er det, jeg laver? Jeg passerer bare i dødt. Og det virker sygt dårligt. Ja, det virker lidt bedre. Sådan der. Nice, så fik vi lige tømt ud på det. Nej, okay, næsten tømt ud på det. Okay, det bliver faktisk sygt, hvad Egentlig. Jeg synes fandme, det fungerer en mega nice, det her, egentlig. mange gange kan jeg sige egentlig i sætning? Egentlig. Sådan. Og væk med det. Fordi... Jeg synes godt det er lidt, lidt bad memories. Der er lidt bad memories, gutter Øh, fordi at vi, har, vi har, der er to gange, der er en fisk, der er død nu her. Og det går ikke. De, de, fisk, de skal simpelthen have det meget bedre. Og jeg tænker faktisk også lige at fjerne det her. Hvor lang tid kan jeg gøre det? Eller hvor meget kan jeg gøre det indtil? Måske en her? Uh. Det tænker jeg da. Vi skal, sku, vi skal, da ikke bare nøjes med et hus. Vi skal have et yberhus, godt Så har man lige en, en lille station herinde Det kan være noget smedeværk eller et eller andet pis. <laughs> som man aldrig bruger alligevel. Hvad for noget guld har vi egentlig under? Det her det har jeg lige glemt lidt af. Lidt af? Jeg glemmer tit lidt. Jeg ja, tre. Godt. Det fortsætter vi bare med. Eller med mindre man selvfølgelig skal lave sådan en lille station herhen, hvor et på kan man få et, hvis man kan få et vindue ud her, ikke? Jeg tror godt du kan, men hvordan ser det så ud? Hey. Ja, lad os da bare gøre det. Jeg laver bare rum til <laughs> til endnu et i den røde rum. Det er bare det jeg kommer til at lave resten af. Så kan man lige gå ned her og sådan noget og eller hvad skal man først gøre det her hen? Det er helt. Eller måske skulle man lave hele første salen. Vindue det her, den her vej, som man kigger den her vej ud over. Ja, tænk den vej fra. det, altså, det, det synes mega fedt at bygge i en klippe. Jeg, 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 anbefaler alle at gøre det. Også i virkeligheden. Bo i en klippe gør der. Shit, der bliver... Altså, oh my god, den her efficiency i den er altså for sindssyg. Det er lige gået op for mig, at når man bygger ting, skal man lige passe, lige passe på. Fordi jeg, jeg kan i princippet godt sådan overdo it lige nu. Og nu kan jeg ikke... Ja, ikke noget. Jeg ved det ikke. Lige meget. Vi, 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 fjerner det her, og så bygger vi lige lidt mere træ på. Kan vi sådan her? Det kan være, at vi lige kan fjerne det her. Ja, vi får godt nok brugt noget træ, hva'? Det er helt vildt. Men det er også fedt at bygge. Altså, jeg håber virkelig også, at I synes, det er chilleren at se mig bygge. <laughs> Kæft, det er en, en måde at sige det på. Jeg synes også, det er en god måde at få jer til at være sådan lidt med i en over serien også, så I kan være med til at ja, bestemme, hvad vi skal bygge. Men noget, jeg havde tænkt mig med den her fiskefarm, eller akvarium her, i hvert fald ikke lige det, der jeg havde tænkt mig. Men jeg havde faktisk tænkt mig at prøve at lave et akvarie oppe i loftet. Og så kan man sådan gå og kigge på det. Kigge på fiskene igennem sådan her, for eksempel. Men så kommer jeg til at tænke på, at det er måske ikke så godt igen. Fordi at vandet det jo ned for loftet. Og jeg gider ikke at se på vand, der hele tiden drøbber. Men der er plads til det i hvert fald. Vi har masser af plads. Jeg kunne bare godt lige tænke mig at vide, hvordan undgår jeg, at det drøbber? Kan man overhovedet undgå det? Det ved jeg ikke. Det er virkelig et mærkeligt hus, det her, men jeg tror, jeg synes, at det er meget fedt alligevel. <laughs> jeg tænker at jeg lige på, der noget andet gulv på. Bare lige så vi lige kan se, hvordan det ser ud med det andet også. Fordi at jeg synes også, nogle gange så er det godt bare lige at gøre det. Og så bare ikke tænke så meget over det. Og så bare lade det være, indtil man finder ud af, okay, det var ikke så godt gjort igen. Vi kører altså bare det her tema godt. jeg synes altså, det er fedt. Jeg elsker at bygge med det her. De her sten, de er så flotte. Men hvad er det, jeg laver lige nu egentlig? hvad var det dog meningen? Var det ikke meningen, at vi skulle have et vindue, men det er blevet til en hel væg? Ja, og hvad fanden skal jeg have her? jeg ved i hvert fald, at vi skal ud og have nogle torches, fordi det er virkelig ved at være nederen lige nu. Men øh, er jeg klar? Piu. Så lad os lige tjekke, hvordan det ser ud. Ja, det ser fandme koren ud. Men igen, så ser det meget om... Hvad fanden? En zombie? Jeg tror faktisk, det ender med at se rimelig sygt ud af lige... <laughs> Eller... Og mærkeligt, at jeg fjerdelgjort sætning, selvom jeg grint. Men jeg tænker altså, at vi lige løber lynhurtigt ind og sover her, og så kan vi lige deal med de der zombies Hawaiians bagefter. Oj oh, shit, nøj! Der var den fandme. Shit, jeg fik et chok. Hvad fanden er den kommet ned ad trappen? Har de fundet ud af, hvad man bruger trapper nu? Ooh. Oh, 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 for helvede går Nej! Åh, oh, kif kæft, mand. Hvis den havde gjort mere skade, så kan jeg sat med for at jeg havde fået nedtur på. Øj, der fandt der er en der. Åh, oh, nej, nice, shit, du kan sgu da komme ind på den måde nu. Det havde jeg lige glemt. Okay. Lad os lige lappe det her hurtigt, så der er ikke nogen, der falder ned i hullet. Hvad fanden er der også en der? Okay, jeg skal lige ned og have lavet nogle torches ASAP. Fordi det går simpelthen ikke, det der. Det er fuld nøje. Herind. Block of coal. Op med alt lortet her. <laughs> lortet. Lad os lige tjekke her. Nu havde jeg glemt, hvad vi skulle. Hvad var det, vi skulle? Ah, oh, shit! Okay, torches fandt jeg ud af. Væk! Det er da sindssygt, hva'? Okay, hvad gør vi? Hvordan kan vi lige få det til at stoppe? På se, den sprang fem med det her. Jeg tror lige, vi gør sådan her godt. Ikke sådan der i hvert fald. Heller ikke sådan der. Hvad fanden laver jeg? Måske skal jeg lige fjerne det her for sidste gang her. Der var mange, der sagde, at jeg skulle lave min trappe op øh, igennem her. Og det giver jo også, egentlig også god mening. Men er det, er det ikke nederen, der skulle sådan løbe herhen? hen for at komme op her. Sådan her. For at komme op på første sal. Er det ikke nemmere at bare lige lynhurtigt og lige... Ret op ad en trap herinde, for eksempel. Nej, vi tager sgu jeres metode, gør der. Jeg skal jeg lige have noget lys? Det glemte jeg lige. For fanden, det var sgu da det, vi skulle. For... Nå ja! Sådan. Sådan. Det er det vist også på tide at få lukket den her, hva'? Sådan der. Og så tænker jeg måske, at vi tager den lanterne her. Og så kunne vi lave en vej igennem her. Sådan her. Bare lige til at starte med. Hvad? Hvad fanden? Ja. Så kunne vi lave en vej bare lige sådan der til starte med. Så kommer vi ind på første sal. Fordi jeg vil gerne have det her. Det stadigvæk skal være et mindested for vores små dyr her. Som vi kommer til at dræbe. Vi sætter lige et midlertidigt lys her. Der. Her. Der. Jeg kan blive ved med at sige det. Men vi sætter også noget her og der. <laughs> sådan der rundt omkring her. Så er der en så burde. der... Uha, fanden vil ikke være noget at... Så lad os få lukket det her af. Sådan her. Og vi gør det bare sådan med en... Good old wood her. Har jeg lavet det totalt nederen? Asymmetrisk. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Jeps, det har jeg piss. Skal vi kun have en indgang? Sådan der. Nej. Eller måske skulle man gøre sådan her. Og så lave det sådan... Sådan der. Det gør vi bare lige for at prøve noget anderledes. Nej, det gør vi ikke. Hvad fanden kan jeg lige gøre godt gør her? Skal jeg rykke hele den her væg en mere, eller hvad? Ja, lad os bare gøre det. Det skader ikke. Åh, oh, shit. Det var ikke godt. Eller på den skal vi ikke... Nej, det skal vi ikke. Så får vi lige en lille... Nej, det er løgn. Det er fandme løgn. Åh, oh, det er fint nok, det her, tror jeg. Vi laver den bare lige lidt ekstra stor herinde. Åh, oh, Ja, okay, det er fint nok. Så må vi... Kæft, jeg har meget lort, hvis ikke jeg kan samle sten op. Så ved man, at man, fandme, man har lavet meget pis. Ja, det bliver sgu den hurtige omgang. Quick grab her. Ej! Det er fandme løgn, det her. Min dyr... Der sprang creeper. Min dyr har fået taget skade. Min ko har fået taget skade. Og min ting her er gået i stykker, og de, de er blevet i luften igen. Når jeg klikker her på back to game, så skulle alt gerne være stille og roligt. Min dyr er her stadigvæk, og min ting de er ikke gået i stykker. Jeg har intet overblik. Jeg aner ikke, hvad der lige er sket. <laughs> Men en ting, det, er, det var ikke så slemt. Jeg ved ikke engang, hvad der var her i. Piss mand. Hvorfor er det creepers, de bare skal creeps on? Oh, for helvede, nu har de også mistet deres. Øh, den her. Men jeg kan altså ikke gøre for, at der kommer creeps ind lige pludselig. Og hvor kommer de fra? Altså, hold kæft, mand. Og lige om lidt, der kommer der sikkert en lige i røven igen, og... Nej, det gjorde der ikke. Så er der. Så er det fikset. Åh, okay. oh, jeg troede lige, var en creeper igen, mand. Så er det bare en, pla bare en plant. Shit, hvor nøje. Er det meningen, at vi... Har vi altid det sådan... Nej, oh, ja, det var... Nå oh, ja. Okay, det der, det skal vi altså lige have styr på. Hvor kommer de fra, de der skide creeps? Er det her hen, eller hvad? Kommer de søst herovre fra stadigvæk? Okay, vi skal i hvert fald have en masse... Vi skal have noget glas på her. Det her, det er lige meget. Det gulv her, det fik fikser vi på et andet tidspunkt. Men jeg tror, det er vigtigt lige at prøve at finde ud af, hvor væggene skal være her. Fordi ellers så kommer det til at ske præcis samme problem. I kan jo komme hernede fra, og de kan komme alle mulige andre steder fra. Vi næste klør. Det er meget en indgang. Men det kan godt være lidt federe. Måske skal man lige gøre sådan her. okay. det, det, det må vi tage på et tidspunkt. Det var ikke lige så pænt. Når jeg ja, glas for fanden. Det var det, vi skulle. Sådan. Så skal man faktisk altid ændre det her, hvis det er. Hvor fanden er min og der er den. Kan man altså lige ændre det her rundt om? Sådan der. Prøv lige at se her, va? Hvad sagde så tæt? Hvad sagde så tæt? Det skal sgu da nok blive rigtig fint, det her, hva? Men det her, det er sådan lidt underligt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg faktisk har gjort det. Hvorfor har jeg gjort det godt? Også? Jeg tænker egentlig faktisk, at man godt kan sådan få det her hjørne her til at være meget klippeagtigt stadigvæk, og så bare ligesom og så bare lave det her om til tre, egentlig. Sådan her. Og så vil jeg sgu egentlig gerne have det noget andet træ. Så kunne jeg godt tænke mig, at det der er rigtig kvalige træ her. Det her. haps Spruce. Han har også lige lidt mere loft her, så vi lige har lidt mere overblik. Jeg tror også, grund til, at jeg godt kan lide at bygge et klippehus, er egentlig fordi, at <laughs> det ikke... Altså sådan, det er ikke så svært at lave tag. <laughs> så det er meget nemmere at bygge et sted at bo der. Men ikke bare gøre det her. Bare, bare ret hele vejen op, mens vi står her. Så kan det være, at vi får plads til den der akvarium, som jeg snakkede om på et tidspunkt. Men det er nok noget af et større projekt. håber jeg fandme ikke, det kommer, kommer en creep lige om lidt. Vi skal fandme have en kat, så den kan beskytte vores hus for creeps. Det er fandme et must, -cutter. Vi har fandme haft så mange katte, jeg ved ikke, hvor de bliver af. De skrider bare fra mig igen. Der var lige noget gravel her. Væk med det. Det er sygt nok, man får så meget flint, når man er fortune på. Men på se. Alt det her plads, vi har. Altså, hvor fanden er enden på det her bjerg? Altså, sådan toppen. Hvad er den der, eller hvad? Oh, det ligner det fandme. Okay, men fanden skal jeg placere det her tag Det kan blive sgu da Det er faktisk ret sygt med det der, der sådan falder ned, men... Det skal vist være den mødt til eller hvad? Ja, I stedet for bare at bruge sådan nogle sten her inde i et hus. Jeg tror faktisk godt, at jeg kan lige prøve at overveje at gøre sådan her. Bare sådan hele vejen rundt om. Vi jeg kan godt overveje at lave det her til smederummet, egentlig. Smederummet? <laughs> som om... Sådan, kender jeg ikke det? Altså, det er rum, hvor man smeder. Vi får lidt mere symmetriske forme. Det er lidt mærkeligt, at den så går en tand over her, men... Skal vi lave den højere? Ja, det bliver måske lidt bedre, tror jeg, egentlig. Så bliver det sådan lidt mere chill. <går> Så passer det lidt bedre sådan med det andet også. Kan vi også gøre sådan her, hvis vi vil. Det ved jeg bare ikke lige, hvorfor vi skulle nu, når vi har plads derovre. Sådan der. Så kan det være lidt rigtig klippe værk her. Så når man lige kommer flyvende herude, kan man lige flyve igennem her. Så man skal næsten lave sådan en lille skyde, øh, skydeskive her. Ja, det ser sgu da egentlig fint nok ud. Gør det ikke det? Måske skal vi bare lige have den til at passe lidt mere. Mere sådan her for eksempel. Hvad hvis man lige... Gør sådan her. Og lader vi lige som om, der er ikke nogen, der så det her. Haps. Au. Nå, lad os se. Ja, det hjælper lidt faktisk. Det kan vi måske godt arbejde med. Vi skal bare have noget glas derovre, så ser det lidt mere pro ud. Oh, skal vi lige æde noget fisk her? Få den her. Ja, nej. Oh my. Er det fedt nok sådan? Eller skal vi lige lave lidt mere stenagtigt ved det her? Sådan lige får lidt her. Sådan der. Ja, det ligner Max Stonehouse nu. Det er godt. Jeg tror lige, der var to der. Nå, men nu er vi faktisk kommet til... Åh, oh, godt. Jeg var så nervøs for det der. Jeg var bange for, at vi ikke havde en skid sand, og vi skulle til at finde det. Det gad jeg fandme ikke til at gøre nu. Nu uh, der lå lige lidt dejlig mad. Men well, nu er jeg i gang med at lave Men er det, er, det, er det, ikke noget, eller glas? Er det ikke noget med, at vi har en masse glas her? Nej, det havde vi godt nok ikke. Så er det fint nok. Oh, det er nok, vi skal nok lige lave sådan en kant her, egentlig. Kommer lige til at tænke på. Og nu har jeg lige glemt, hvorfor. Men jeg ved i hvert fald, at jeg lige kiggede på det og tænkte, det går jo ikke, det her. Så jeg ved, at det er et eller andet, vi kommer til at nedre over på et eller andet tidspunkt. Så det er måske meget fint, at vi gør det her nu. Lad os lige se. Det kan være, at jeg kommer i tanke om det igen. Ja, det gør jeg. Det var fordi, vi skal have fjernet det her. Vi skal have lavet det til hvad hedder det? Til det, vi gerne vil have det til at være. Se, hvad var det problem? Okay. Shit. Det er et nederen problem. Okay, det vi gør, det er, at vi fjerner det, og så må vi se, hvad der sker efterfølgende. Åh, satan. hvor sagde den? Hvordan der? Okay. Væk med den der. Så tror jeg faktisk, at vi kan... Eller på hvor meget skal den have endnu? Åh oh, nej, hvad lever jeg? Jeg bliver ved med at falde ned og miste liv. Så det er fint nok. Så kan vi egentlig, skal vi egentlig også have det derhen. Nu må vi altid lige fik, alt, øh, alt, det, som der ser ned og ud udefra på et andet tidspunkt. Så, så I kan godt se herude, det er ikke så godt. Det, det, for der er meget træ nu, og det skal der ikke være. Og nu ved jeg ikke engang, nu kan jeg ikke huske, hvorfor vi... Hvorfor er det, vi tog herop? Det her også. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Det her det er bare en kæmpe invitation til Creepers. Giver vi en bare lige et, et, lag nyt græs her. <laughs> Sådan. Oh. Lige her også. Jeg begynder at blive lidt nøg med de her fakler her. Men øh, jeg tror, det er en god idé at lige sætte nogle flere her. Men i hvert fald, så synes jeg, det var en god idé, at man kommer ind til første salen heroppe. Det synes jeg er meget sjovt, fordi jeg flyver altid ind i mit hus. Så hvorfor ikke bare lave en permanent? Fed, fed, fedt, fed. Hold kæft, det begynder at lige noget, hva? For fanden Skal jeg styre på det her hen også? på se alt det her plads. Det ser mega sygt ud jo egentlig. Ej, det er først nu, jeg har set mit webcam. Det er mega overbelyst godt, og det er jeg virkelig ked af. den har også mistet al farven. her. Nu kommer der lidt mere farve på. Ej, hvor, uh, hvor nederen. Det, det, jeg hader ikke at have to skærme mere. Det er så nederen. Så er det måske lidt bedre. Men vi runder faktisk også af lidt. Så det er lidt lige meget. Vi skal bare lige have fyret noget på det her. Sådan her. Så sætter det... Ja, så ser det bedre ud. Det er det, jeg prøver at sige. Og det her, det ser helt herrens ud. Det gør vi altså lige sådan her. Men først skal vi lige have noget af det her. Her er det for Sauwando. Blop. Er vi enige om, hvad har vi gjort her egentlig? Normalt er det glass panes. Det er det bare. Oh my, prøv lige se egentlig, når man kommer op på første salen her. Prøv for se, hvor sygt det ser ud! Det er jo mega nice. Det skal fandme nok blive et sindssygt hus, det her gods. Vi skal have en crafting table heroppe, fordi det skal vi altid have i alle mulige rum. Vi sætter den sgu bare lige her. Dyp! Lige til at starte med. Sådan. Sådan. Ej, for helvede, hvad sker der? Kan jeg lige tage dem med dem her? Jeps. Ej, for helvede, det går for hurtigt, jeg gør det gør der. Nej, på at se. Åh, oh, vi mangler det lige derinde også. Sådan der. Nej. Sådan var det. Nice, man. Det er fandme pænt, synes jeg. Det kan jeg virkelig godt lide indtil videre. Vi øh, ja, vi kommer sgu til at lave huset lidt større, gør der. Men øh, jeg håber det går. Nu er der bare lidt mere vi kan bygge på. Og øh, ja, jeg jeg klager ikke. Jeg synes fandme, det er blevet pænt allerede nu, egentlig faktisk. Nu er det at jeg godt kunne bruge jeres hjælp, gør der, fordi at der skal være noget her. Og jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg, jeg ved ikke hvorfor jeg har bygget en overetage, men jeg føler bare at vi burde gøre det. Det kan også godt være, det, det kan også være fedt, hvis vi kunne lave akvariet her egentlig. Så har vi bare sådan et kæmpe akvarie med sådan ud til, ja, hul ud til her, men... Det bestemmer I. Vi øh, tales ved i næste video. Udover at vi ikke rigtig snakker sammen, men øh, vi øh, læses ved. <laughs> jeg ved det ikke. Vi ses alle sammen. Kan I hygge jer rigtig meget? Så vi ses på mandag. Hej hej. Og god weekend.